Nøglefri betjening, smart key, keyless go, er en teknologi, man kan få i biler i dag. Ikke kun i de dyre biler, men også i ganske almindelige biler som den her Renault. Og finten er, at du i stedet for at skulle bruge din nøgle til at låse op og låse i og starte motoren med, så kan du bare lægge nøglen ned i din lomme, åbne døren og køre afsted. Nøglefri betjening er, som du kan se, utrolig nemt at bruge i hverdagen. Men det er der også nogle tyve, der har fundet ud af en nem måde at stjæle biler, der har nøglefri betjening. Og det vil Udo Hakkemann fra Bundpol i Berlin gerne vise os, så nu kører vi til Berlin. Den her sorte taske, den simulerer en almindelig bil, og den kan tale sammen med bilnøglen, og så sender den signalet videre over til en anden sort taske, hvor Udo Hakkemann fra Bundpol, han med sin egen lille nøgle i hånden, kan åbne bildøren, selvom jeg har nøglen lige herover, og starte bilen og køre væk. Og det her system fungerer faktisk sådan, at du helt op til 4 meter væk fra nøglen kan aflæse bilens koder, starte bilen, køre væk, både ind i den, hente ting i bag. Det er helt vanvittigt det her. Den her nye måde at få stjålet biler med nøglefri betjening på er mildest talt rystende. Det er også et problem, hvis det er, at du får stjålet en bil på den her måde, fordi du har meget svært ved ligesom at vise forsikringsselskabet, at bilen er blevet stjålet, fordi du stadig har bilens nøgler. Så derfor vil vi anbefale, at du gør det, at du opbevarer nøglerne så tæt på husets kerne som muligt, sådan at det er, at tyvene har svært ved at kopiere din bils nøgle.